på dem. Kan man tegne med den? Det er en god ting. Hvordan har du det med magtfulde personer? Okay. Jeg er selv en af de mest magtfulde personer i verden. Det tror jeg ikke, du skal regne med er en god ting. Vil du ofre dig selv for at redde den by, du kommer fra? Muligvis. Det gør jeg hvert 100 år. Det betyder ja. Ninjaer eller pirater? Ninjaer. Ninjaer og præstiner, de hører helt klart sammen. Det er vist ninjaer. Hvordan har du det med gult hår? Det er pænt. I'm in love. Det minder om Astrid. Nummer 3 lyder lidt uhyggelig. Jeg ved ikke helt, hvad nummer 1 eller nummer 2.